Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave sådan en rigtig hyggelig get ready with me, ligesom i gode gamle YouTube dage. Jeg elsker faktisk de her videoer, jeg elsker dem. Og det er bare fordi jeg elsker makeup, og jeg elsker at lægge makeup, og jeg elsker at snakke til jer, så det er en god kombi. Når I ser den her video, så er jeg faktisk ude at rejse, men jeg får den lige planlagt sådan, så der kommer en mandagens video op. I kan blandt andet se den her video, hvis I selv gør jer klar, eller hvis I bare har lyst til at se mig lægge makeup og høre mig snakke. Det bliver i hvert fald bare sådan en rigtig hygge video, og det har jeg glædet mig til at lave, så lad os egentlig bare komme i gang. Så det første jeg lige vil gøre, det er at tage noget læbepomade på. Jeg har den her læbepomade, som jeg har købt på apoteket, Decobal, og den koster sådan 80 kroner eller sådan noget, men det er fordi jeg er på isotretinoin, som jeg har sagt rigtig mange gange, men ens læbe bliver simpelthen bare så tørre, og det her det er altså bare den eneste læbepomade, der virker. Så den smører lige et godt lag på her, imens jeg er i gang med at lægge min makeup. Jeg vil lige sætte mit hår op med sådan nogle her spænder, så det ikke kommer i vejen, og det er bare nogle spænder, jeg har inden fra Kylie Cosmetics. Nå, nu skal vi simpelthen i gang. Og det første, jeg lige starter med, det er at putte en dagcreme på. Det her, det er den fra Origins, som er deres Ginseng Glow Boosting. Og som I måske kan se, er det bare ren glow, så den er rigtig god til under makeup. Jeg får også rigtig mange spørgsmål på, hvordan jeg lægger min makeup, hvilken foundation jeg bruger osv. Og det kommer I simpelthen til at se i den her video. I dag, der vågnede jeg kl. 7, lidt over blæden. Og så var jeg faktisk ude og morgenløbe. Jeg går normalt til håndbold, men vores sæson er ikke i gang lige pt, fordi der er sommerferie, og det kunne jeg virkelig godt mærke. Jeg synes, det var mega hårdt. Men også fordi jeg plejer sådan at løbe på løbebånd, når jeg så sådan endelig løber i fritiden-agtigt. Og det er bare meget nemmere at løbe på løbebånd, end sådan ude i virkeligheden. Som I måske ved, så har jeg også lige været i USA hen og besøge mine forældre, min far og min papmor og mine brødre, er nemlig flyttet dertil. Og der var jeg i Ulta Beauty, altså en kæmpe makeup butik derhen, hvor de har så meget makeup. Altså jeg var in heaven. Der købte jeg blandt andet også en masse produkter, så dem kommer jeg også til at bruge i den her video. Og blandt andet en af de produkter, det var den her. Det er The Pore Professional for Benefit. Og det her, det er deres light primer, fordi at den var bare vildt nice. Så den bruger jeg egentlig bare her, hvor at jeg har sådan mest tendens til at have porer. Og så er den bare rigtig god til ligesom at glatte ens hud ud. Jeg ved ikke, om jeg også sådan på en måde allerede kan fornemme det lidt på kamera. Jeg synes i hvert fald også, det er vigtigt at virkelig sådan få preppet sin hud godt, inden man lægger sin makeup. Det er virkelig the key til, at ens makeup ligger flot. Det er, at man virkelig sådan får fugtet ens hud og sådan noget der. Og fordi jeg er på isotretinoin, så er det faktisk lidt sjovt, fordi man får ikke de der sådan knops, altså sådan de der sådan, hvor man kan mærke, at man lige har brug for en skrubbecreme. Ens hud bliver vitterligt helt glat, når man er på de der piller, så det er altså virkelig god ting. Der er mange dårlige bivirkninger, f.eks. totalt tørre læber, men det her det er altså en af de gode. Det er blevet så efterspurgt af, sådan, hvilken foundation jeg bruger, og jeg sværger, jeg har fundet min all-time favorite. Jeg har også anbefalet den her til alle mine veninder, og jeg sværger, de alle sammen er gået ud og købt den, og de har ikke fortrudt det. Jeg ved også, at Victoria Garber har købt den, fordi jeg anbefalede hende den, og hun stadig bruger den og er mega glad for den. Men det er altså den her NARS Natural Radiant Longwear Foundation. Det er en full coverage foundation, men det er også derfor, at den er så god. Man kan jo egentlig også bare lade være med at putte så meget på. Jeg putter bare lige sådan lidt små 4 pump her i ansigtet. And always remember your neck. Ens hals er virkelig vigtig. Fordi ligegyldigt hvad, så vil din hals aldrig matche samme tone og farve, som når du har foundation på i ansigtet. Men den her foundation, den er seriøst... den her foundation, den er seriøst så god. Og jeg har min i farven Valencia. Den er sådan lidt tan i det, men det kan jeg meget godt lide. Men det er også sådan set, den passer mig her til sommer i hvert fald. Den er i hvert fald full coverage, men ligger også rigtig flot og mega flot på huden. Og sådan er ret let, så den er virkelig rar. Hvor kom jeg fra? Jeg følte, at jeg var ikke om at snakke om et eller andet. Nå, jeg var ude at løbe. Så jeg løb sådan cirka omkring, ja, hvad var det overhovedet? Lidt under 3 km. Og jeg holdt selvfølgelig pauser imens. Men det var godt nok hårdt, synes jeg. Jeg har faktisk været ret meget ude at rejse i den her sommerferie. Sådan, jeg skal også ud at rejse igen. Jeg var på Tenerife i marts, og i juni måned var jeg i Spanien. Og i juli måned var jeg i USA. Og nu her igen i juli måned skal jeg til Grækenland, og så flyver jeg videre til Nice. Det er nemlig sådan, at Sille og Angel, de er faktisk på Interrail. Så de har ligesom et stop i Nice, hvor de lige holder sådan en 5-dages pause. Og så i stedet for at flyve hjem fra Grækenland, så flyver jeg så direkte hen til dem og hygger med dem i Nice. Det bliver mega hyggeligt. Så får jeg også lige set dem på deres Interrail-tur. Og for ligesom at tage min foundation ud, der bruger jeg den her Zoeva 104 Buffer Brush. Jeg har også lige fået gjort en beautyblender klar, fordi jeg kan også godt lide at sådan lige få gået laget over med en beautyblender. Der dupper jeg den egentlig bare sådan her. Det synes jeg bare giver et lidt mere naturligt look-agtigt. At man lige får duppet det med sådan en damp beautyblender. Altså jeg sværger den her foundation.
foundation er så flot. Noget, som jeg også købte i USA, det er den her Tarte Shape Tape Concealer. Og den er sådan ret stor i det faktisk, og man skal have meget lidt, for der er rigtig meget produkt på, og den er meget pigmenteret. Så jeg prikker egentlig bare, det er bare for, at det ikke bliver for cakey, men de her, det er altså helt nok til under eye. Og det duber jeg egentlig også bare. Og jeg ligesom arbejder det under øjnene, og så sådan får jeg det også lige kørt lidt op for at lysne lidt. Men i dag yderligere, der skal jeg faktisk også lige til lægen. Jeg skal få udleveret nogle piller, men okay, det... Ja, jeg har som sagt været rigtig meget at rejse, og jeg har haft rigtig, rigtig travlt. Så min kalender, når jeg har været herhjemme, har sådan, jeg slet ikke kunne sådan forstå datoer, og hvornår jeg skulle dit og dat, og hente dit og dat. Og jeg plejer at skulle hente mine isotretinoin-piller, og lige nu har jeg ikke flere, så jeg tog på apoteket for at hente dem. Og så sagde hende, at apotekerne, dem kunne hun ikke udlevere til mig, fordi der et eller andet med, der var gået 7 dage, og jeg havde ikke nået at få dem eller et eller andet. Og i dag var jeg også hen og få taget blodprøve, det skal man nemlig også. Så ringede jeg til min hudlæge, men han er på sommerferie til den 8. august, så ja. Og så ringede jeg til min normale læge, men hende i telefonen kunne ikke svare på det, så nu skal jeg lige forbi op til en læge og snakke med hende og se, om hun måske kan gøre et eller andet, sådan, så jeg kan få pillerne udleveret. Så skal jeg faktisk også til tandlægen i dag. Jeg skal faktisk også købe en iPad i dag. Det bliver lækkert. Jeg har virkelig gået og tænkt lang tid over, at jeg skulle have en iPad. Så nu køber jeg en iPad lige her, inden jeg skal rejse, fordi så kan man lige sådan, så behøver man ikke sin computer med. Man kan se film med en stor skærm, man kan gøre praktiske ting på den, man kan det hele. Men den er meget lille og sådan, ja, det synes jeg bare er smart. Nu går jeg ind med en contour stick. Jeg ved ikke, om I har set den video, hvor jeg genskaber et look, jeg har set på TikTok, men der bruger jeg i hvert fald den her for allerførste gang, men jeg er faktisk blevet rimelig obsessed med den. Det er en contour stick fra Fenty Beauty, og jeg har den i farven Truffle. Så den påfører jeg egentlig bare visse steder. Jeg tager den her ved kindbenet, så tager jeg den i tændingen, og så tager jeg den egentlig bare her i panden. Det ser bare ret flot ud, så ligner det lige, man er blevet lidt tan. Så tager jeg den lige her ved næsen. Under næsen, så laver jeg lige min jawline på den anden side, og så laver jeg lige nogle små her. Så, ja, det ser meget sjovt ud. Og til at blende det ud, der bruger jeg den her sculpting brush fra Real Techniques. Og jeg starter egentlig bare her ved kæbelinjen. Man skal bruge en ret kompakt børste til det her, fordi det sidder ret godt fast. Så creamy er det faktisk ikke alligevel. Og så får jeg den også lige arbejdet lidt ned af halsen. Men i dag, der skal jeg faktisk også ud og spise med min familie. Og det er min far, min papmor, min papbror og mine 2 små brødre. Og det er fordi, at min familie, som jo bor i USA, de tog med mig til Danmark, da jeg tog til Danmark. Så de er faktisk i Danmark nu, og de skal så med til Grækenland, som vi skal i morgen. Vi skal faktisk bare ikke flyve sammen, men vi ses dernede i hvert fald. Så de vil lige spise med os i Danmark, inden vi tog afsted. Selvom min papbror faktisk ikke skal med i år. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, han skulle arbejde. Men så er det godt, at jeg skal have en anden med. Nå, men jeg blender i hvert fald bare lige den her bronzer. Så. I USA, der købte jeg også den, som vi alle sammen kender. Det er Urban Decay Eyeshadow Primer. Den her, det er også bare sådan en, alle har snakket om på YouTube før i tiden. Men jeg havde faktisk ikke en eyeshadow primer, så sådan, det skulle jeg have mig. Så den putter jeg egentlig bare lige på øjenlåget og tager ud med mine fingre her. Så tager jeg lige min contour stick her igen og tager børsten på. Og så konturerer jeg egentlig bare lige herude i outer corner of the eye. Hvad snakker engelsk? Jeg elsker at gøre det her. Jeg synes virkelig, det løfter ens ansigt og gør det virkelig pænt. Hvis man lige påfører sådan lidt bronzer herude. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det. Det synes jeg i hvert fald bare er mega pænt. Og så sætter jeg lige mit øjenlåg her, og det gør jeg med en NARS Translucent Crystal Powder. Og det er egentlig bare den her. Ja, den har jo ikke nogen farve. Men jeg sætter det egentlig bare lige. Og så tager jeg faktisk lige min beauty blender og bruger den. Kæmpe hack faktisk. Altså en beauty blender og påføre puder med, det gør et eller andet. Jeg ved ikke, om I kan se, men sådan, det er som om den sætter det på virkelig fed måde, sådan, så man ikke er sådan shiny. Den gør det bare på en lidt anden måde, end hvad en børste ville gøre. Og der kommer også lige sådan op under øjnene her. Det var faktisk, at efter jeg havde lavet den der video, hvor jeg rekreerede det der look for TikTok, så var jeg i byen, og så kom der en pige hen og var sådan, at jeg elsker dine makeup videoer. Og så sagde hun, jeg har endda det look på, og sådan, jeg kunne godt se det, og jeg var sådan helt, ej hvor fedt. Altså, fordi jeg tror bare, der er rigtig mange, der godt kan lide makeup videoer. Men der er bare ikke så mange af dem på dansk YouTube, så det vil jeg gerne være med til sådan at få back again. Jeg har i hvert fald som på fornemmelsen, at I rigtig godt kan lide dem. Nu går jeg ind med en solpuder af det faktisk. Og det er den her Mineralized Skin Finish Natural Powder fra MAC. Og den er i farven Give Me Sun. Det er ligesom en bronzer, men den er sådan lidt shimmery, og så er den sådan meget light i det. Jeg kan ikke helt forklare det. Jeg vil ikke bruge den til sådan at konturere, jeg vil mere bruge den til sådan at varme ansigtet op med, og det er også det, jeg kommer til at gøre. Det synes jeg i hvert fald bare er vildt flot her til
sommer. Og jeg bruger sådan en stor puffy brush her, som jeg har fra Tromborg. Så puffer jeg den egentlig bare først lige sådan her ved kindbenet-agtigt. Og jeg har lidt store bevægelser med den, fordi at den må godt lige sådan ligne, at man har lidt fået lidt tan, ikke? Den synes jeg i hvert fald bare er vildt pæn, og jeg er mega glad for, at jeg har skaffet mig sådan en. Jeg tager den også lige lidt ned af halsen her, og så lidt op i panden. Når jeg lige har gjort det, så bruger jeg lige en lidt mindre børste. Den her, den er fra Real Techniques, og det er deres Soft Accent Brush. Men der genopfrisker jeg bare lige det, som jeg puttede herop. Jeg laver faktisk lidt sådan en stor globelinje, kan man sige. Men den her, den er virkelig også flot til det. Meget pænt. Den her, den købte jeg faktisk også i USA, og det er NARS Laguna Bronzer. Jeg har faktisk aldrig haft den før, men nu vil jeg simpelthen lige bruge den som en lille contour. Fordi at jeg går lige ind med sådan en her, det er Sephora's Pro Angle Blush. Brush. Nå, den hedder blush. Og så gør jeg lige sådan en lille smule, bare lige for sådan lige at markere. Den her, den bruger jeg så nok lidt mere til at konturere. Det er i hvert fald bare sådan, jeg plejer at gøre det. Og igen sådan lidt ned i halsen. Jeg kan faktisk meget godt lide, når ens hals er lidt brunere end ens ansigt. Ej, jeg sveder. Det er mega varmt. Så vil jeg gå ind og tage lidt blush på. Jeg er faktisk begyndt at elske blush. Altså, ens look er ikke gennemført uden blush. Det gør bare et eller andet vildt flot. Og jeg bruger den her Benefit. De har lavet nogle masse nye blushes, og det her, det er i farven Sunny. Og det er sådan en flot, sådan lidt koral farveagtig. Og det er sådan, jeg bedst kan lide det. Så jeg går lige ind med MAC 168 børsten. Og der, hvor man skal påføre sin blush, det er heroppe. Det er altså ikke direkte på æblekinden, fordi at så ser du sådan lidt, kan du godt se lidt klovne ud. Der, hvor at det simpelthen giver det aller flotteste look, det er, hvis man ligger det sådan lidt heroppe. Det er altså det, de professionelle gør. Så jeg ligger den egentlig bare heroppe, og du får bare en til sådan at se virkelig sådan levende ud. Sådan frisk, lækker. Jeg tager også lige lidt på næsen, og sådan, så det lige ligner, man er blevet lidt sun-kissed. Meget pænt. Så vil jeg lægge lidt highlighter, og jeg har fundet min absolut yndlingshighlighter nogensinde. Den er fra Tromborg, og det er deres Baked Mineralize i farven hashtag golden. Den ser sådan her ud, og den er seriøst så flot på huden. Altså, den ligger så flot og et flot farve, og virkelig anskaffer jeg den her. Den er så god. Jeg bruger sådan en lidt sjov børste her fra NYX Professional Makeup i nummer 24. Og så popper jeg egentlig bare lige der, hvor jeg har lyst til at lysne lidt, og det er her for oven af kindbenene. Så kører jeg den også lige lidt her op under øjenbrynene for at løfte der. Kører den også lige ned over næsen og her på næsetippen. Jeg tager den faktisk også lige sådan her over øjenlåget, fordi det er bare en virkelig flot farve, så sådan, jeg bruger den også lidt som øjenskygge. Så vil jeg lige lave min øjenbryn, og her der zoomer jeg lige lidt ind. Jeg har fået det, man kalder et brow lift, hvilket jeg er så glad for. Så mine bryn, de er lidt mørke i det, som sagt, fordi de er blevet farvet, og så har de mega nemt ved at sådan sætte sig op. Men jeg skal egentlig bare lige udfylde dem. Så jeg rærer dem først bare lige igennem, og så bruger jeg min altid elskede Anastasia Dip Brow Pomade. Jeg har den i farven Dark Brown. Jeg kan nemlig godt lide, når ens bryn er sådan lidt mørke i det. Den børste, jeg bruger, det er fra Zoeva, og det er deres Brow Line Brush. Så jeg dypper egentlig bare i den her pomade. Og det, som jeg så starter med, det er ligesom at udfylde min bundlinje, eller hvad man kalder det. I hvert fald bare lige sådan det nederste her, fordi jeg føler, når du ligesom har snatchet det, så er dine brows snatched. Jeg kan lige hurtigt vise jer det. Som I kan se, så har jeg lavet en linje her for neden af mit øjenbryn, og nu skal jeg egentlig bare putte lidt produkt på min børste her, og så får jeg det sådan ligesom skubbet op i resten af brynet. Det er også med til at gøre, at det ligesom bliver sådan rigtig naturligt. Så jeg tager egentlig bare børsten her nede fra brynet af, og så skubber jeg ligesom produktet op i resten af brynet. Og det gør ligesom, at jeg lige får udfyldt de huller, der nu skulle være i mit øjenbryn, men at det stadigvæk ser sådan ret naturligt ud. Det tog ingen tid, og sådan, ja, det er mega fedt. Så det vil jeg også lige gøre på det andet øjenbryn. Så har jeg fået udfyldt min øjenbryn. Jeg kan også rigtig godt lide at gå ind med den her fra NYX Professional, og det er Lift and Snatch Brow Tint Pen. Det ligner sådan lidt en winged eyeliner, men den er med til at lave sådan lidt nogle hår, så den kan også være rigtig god til, hvis man ønsker de der lidt sådan naturlige, men buskede bryn. Det udfylder i hvert fald det bare lige lidt mere. I USA der fik jeg altså også fat på den her virkelig flotte palette fra Morphe. Det er deres 9T Natural Territory, det kan jeg ikke udtale. Det her, det er mine farver i en øjenskyggepalette, og jeg synes, den er så flot. Som I kan se, så ligner det faktisk, at jeg allerede har ligesom en flot øjenskygge på, grundet min bronzer og highlighter. Men jeg får alligevel lige lyst til at gå lidt ind med den her farve, og bare lige påføre den her. Og så tager jeg den lidt lysere farve her, og påfører den lidt mere ind i inner corner. Noget, som jeg er blevet rigtig vild med at lave, det er at lave en powder winged eyeliner. Og jeg går altså ind og bruger den her sådan lidt mørkebrun farve, og så laver jeg ligesom sådan en, ja, bare lige for at forlænge øjet lidt. Det synes jeg er virkelig, virkelig pænt. Ej, allerede dårligt. Det er fordi, jeg filmer, jeg får præstationsangst.
Kan I fornemme den? Den bliver måske ikke lige den pæneste i dag, men også bare lige for at vise jer det. Jamen, jeg skal faktisk også bruge det her look i dag, så jeg skal lige tage mig lidt sammen. Og det er ikke en, jeg tager ind på hele øjet, det er ligesom bare lige en outer wing. Så, det gjorde bare lige et eller andet. Jeg har egentlig lash lift og det hele, og jeg elsker det. Jeg ved ikke, om jeg sådan har kunne fornemme det i den her video. Jeg har for by the way lavet lash lift hos Christina X Lashes. Det bedste sted in town. Jeg sværger, hun har klinik både her i Indre By og på Østerbro. Og jeg skal nok lige sige reklame her, men det er bare en kæmpe anbefaling herfra. Altså, det er seriøst de bedste. Hvis man har lyst til at lære at lave lash lift, sådan så man måske selv kan sådan starte sin egen lille bæk, så har de faktisk også nogle kurser derinde, sådan, så man kan lære det. Så det er bare lige en heads up, sådan lidt, jeg vil sige til jer, hvis nu I manglede noget at lave eller et eller andet, så kan I i hvert fald tjekke det ud. Men i hvert fald, når man har et lash lift, så ser det insane ud at tage mascara på. Det ser så sygt ud. Så jeg har fundet en mascara, der virkelig giver dig volume. Altså, jeg nogle gange føler, at jeg har eyelash extensions på, når jeg har lash lift og den her mascara. Men den er fra Sephora, og det er deres Size Up. Det er altså det er fra Sephoras egen mærke. Og ja, det står også bare Volume Extra Large. Så den vil jeg egentlig bare tage på. Tada! Og det andet øje. Ej, men altså, det er så pænt. Jeg kan by the way godt tage de her clips ud nu. Der er også rigtig mange, der har spurgt, hvordan jeg laver mit hår, når jeg har de her krøller. Jeg har faktisk bare sådan en virkelig gammel krøllejern fra H.H. Simonsen, tror jeg det er. Og det er bare sådan, du ved, en rund. Ja, og så tager jeg egentlig bare nogle totter. Jeg tager faktisk alle totter. Så krøller jeg dem, så det ligesom har en krølle, men jeg holder det ikke i for lang tid. Så når det ligesom er gået ud, så rører jeg det bare mit hår. Det er mega nemt. Altså, så rører jeg det sådan lidt ind i mit eget sådan fald og sådan. Og så bliver det egentlig bare sådan lidt naturligagtigt. Der er i hvert fald virkelig mange, der har efterspurgt det. Nå, men sidste ting på dagsprogrammet, det er egentlig at få lavet mine læber. En rigtig god, naturlig lip liner, der er i din egen læbefarve, og som koster ingenting. Det er den her fra Normal. Det er deres W7 Lip Twister. Og jeg har den i farven Very Nude. Det var faktisk fordi, jeg hørte Olivia Brænding snakke om den. Jeg gik i Normal og købte den. Men jeg ved ikke om med andre, men jeg har sådan en tendens til, at min læbelinje, eller sådan min læbekant, er sådan meget lys i det. Og jeg hader at se sådan hvid ud rundt om munden. Så den her lip liner, det er altså ikke bare for, at mine læber, de skal syne større, men det er ligesom også for at ligesom få dækket det der sådan hvide læbelinje, jeg har. Og det her, det er faktisk min lip combo, når jeg er til hverdag og skal i byen og det hele. Men den lip gloss, jeg også altid bruger, det er den her fra Fenty Beauty, og det er deres Fenty Glow. Den er så flot. Jeg lover jer det. Jeg elsker faktisk det her look. Det er sådan lidt glowy, summer look, bronzy, tan, you get it. Men det var egentlig sådan, det blev. Og jeg ved faktisk ikke, om I kan huske, at jeg sagde, at jeg havde det sådan lidt dårligt. Jeg havde det lidt svært. Jeg havde mistet en person i mit liv. Og sådan, det er noget, jeg aldrig rigtig har snakket om. Men jeg vil egentlig bare lige meddele, at jeg har fået det meget, meget, meget bedre. Og jeg, altså, hvis vi går halvanden, to måneder tilbage lige nu, så var jeg helt nede i koldkælderen og troede aldrig nogensinde, at jeg skulle blive glad igen. Men her sidder jeg altså, og er blevet glad igen, og det er simpelthen så godt. Jeg har bare i halvandet år haft rigtig on and off humør, og sådan, det ligner bare slet ikke mig, for jeg plejer altid sådan at være meget glad og meget positiv og meget alt det her. Men det var faktisk sådan, at jeg til lægen også fik konstateret en depression, og det var helt sygt, eller sådan, det kan, altså, du ved, det var bare sådan, what? Men jeg vil egentlig bare lige sige til jer, at jeg har det bare 100 gange bedre nu, og altså, jeg vil bare lige sige, at selvom man virkelig ikke tror, man kan komme videre i sit liv, så er der altså en vej. Og så er det måske også for det bedste, fordi nogle gange så er der bare nogle personer i ens liv, som ikke fortjener at være i ens liv. I hvert fald ikke lige på nuværende tidspunkt. Men det vil jeg bare lige informere jer. Og så som tak for, at du måske har set hele vejen hertil, så vil jeg også lige komme med en lille nyhed. Det er noget, som jeg har vidst i lang tid, mange år, men det er noget, som først er blevet aktuelt i her på det seneste. Jeg har jo skrevet en bog før, altså Untitled. Den er lige her. Jeg skrev den i 2017/18. Den udkom 12. oktober 2018, og ja, jeg kan det der med datoer, jeg kan alle datoer. Men den her bog, den betyder sindssygt meget for mig. Jeg skrev den, imens jeg gik i 9. klasse. Jeg har den også sådan tatoveret her, Untitled. Der står i hvert fald hele min historie fra, da jeg var mindre, og ja, der står alle mulige ting. Og jeg får stadigvæk beskeder fra folk, der sådan siger, at de har læst den og det hele, og at de elsker den, og jeg har inspireret, og de synes, min historie er sådan vild
Og det vil jeg bare sige tusind tak for stadigvæk. Det ærgerlige er, at den ikke bliver trykt længere, så man kan ikke købe den nogen steder. Medmindre der selvfølgelig er nogen, der sælger den brugt, og så ved jeg, at man også kan låne den på biblioteket. Men det, som jeg bare lige vil sige, det er, at det er jo rigtig lang tid siden, at den her den udkom. Den udkom faktisk lige da jeg var startet i gymnasiet, og jeg skrev den, imens jeg gik i 9. klasse. Og nu er jeg ligesom blevet student, det blev jeg for et år siden. Jeg har gået i hele gymnasiet, og der er bare sket så mange ting, siden den her den blev udgivet. Så jeg skal altså i gang med at skrive en bog nummer 2, og altså, hvis I synes, den her var vild, så skal I virkelig glæde jer til næste bog, fordi at der kommer til at være så mange ting, jeg kommer til at være ærlig om så meget, altså alt kommer til at stå i den bog. Så det var lige en lille ting, jeg havde at sige til jer, der var Så det var lige en lille ting, jeg havde at sige til jer, som har set det hele vejen her til i den her video, fordi at det betød bare så meget for mig. Så ja, jeg vil egentlig bare afslutte her og sige tusind tak, fordi at du har set med helt til nu. Hvis du har set hele vejen her til, så gå ned i kommentarfeltet og skriv. Jeg bliver altid helt i tvivl om, hvad I skal skrive. Men gå ned i kommentarfeltet og skriv Untitled, fordi at nu var lige det her, vi snakker om, og så ja. Ikke fordi min nye bog skal hedde Untitled, men bare lige for sådan lidt at hylde, at jeg har skrevet en bog, og den også er rigtig god. I hvert fald så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!